Jeg venter bare. Thank you for inviting us. Jeg vil da gerne hælde på dig. Karina, der er plads til Karina.
Hvad fanden? Jeg troede, det var i Afrika. Nej, det skal på fredag. Og det er først fredag. Jeg har glemt det. Jeg har glemt det. Det kan man jo også. Jeg gider ikke tilbage. Hvor er det? Kommer en 5 i, eller hvad? Sagt for sidst. Den bliver længe siden. Kommer en 5 i, eller hvad? Senere. Det er billedet, vi har.
Birgit.
Your Majesty, King Frederick, Your Majesty Queen Mary, dear Ukrainian friends, ladies and gentlemen, I will start my speech in English. 4 years ago, Russia launched a full-scale attack on Ukraine. It was a brutal violation of international legal order and of nations' right to self-determination. Denmark took a stand from day one. We stood with Ukraine and the brave people of Ukraine, and we still do. We provide political support, we provide military support, and we provide economic and humanitarian assistance. And we do so with a rare degree of political unity across our parliament. It makes me proud to say to our Ukrainian friends here today that you can count on Denmark. We will not let you down. I would be grateful if all of you will convey this message of unity and Denmark's unwavering solidarity to your countrymen in Ukraine. And I will now continue in Danish. Vi er vant til at tale i datid om krig i Europa, som noget, der skete for mange år siden. Men i Ukraine er krigen nutid, en del af hverdagen. Ukraine blev ikke angrebet for at have truet Rusland, men fordi man valgte friheden og retten til selv at bestemme. Et valg, der er blevet mødt med missiler, droner og bomber. Og i dag mindes vi dem, der har betalt den højeste pris. Soldater og civile, kvinder og mænd, børn. Liv, der blev taget alt for tidligt. Børn, der er blevet bortført til Rusland. Ikke at forglemme. Familier, der lever med savn og sorg. Byer, der er blevet lagt øde. Hverdagen i Ukraine er benhårdt. Også denne vinter. Mange mangler strøm i kontakten, vand i hanen og varme i radiatorerne på grund af Ruslands angreb på Ukraines infrastruktur. Man kan kalde det terrorangreb på Ukraines infrastruktur. Men denne dag handler ikke kun om tab og smerte. Det skal også handle om mod. Da krigen startede, forventede Putin, at den russiske hær ville være i Kiev inden for 3-4 dage. Han tog fejl. Ukraine gav ikke op og giver ikke op. Soldaterne kæmper videre. Civilbefolkningen opretholder en genkendelig hverdag. Prøver på at gøre det. Det kan man se på de billeder, der nu er udstillet på Christiansborg. Den danske opbakning til Ukraine er også usvækket, fordi Ukraine jo ikke bare kæmper for sig selv. Ukraine kæmper for alle os, der sætter frihed og demokrati over alt andet. Krigen handler om suveræne nationers ret til selv at bestemme deres fremtid. Det er en kamp mellem demokrati og autoritære kræfter. Kampen handler også om ikke at bøje sig for magtens ret. Det handler om ret og retfærdighed. Og derfor tror jeg, at Danmarks støtte til Ukraine ikke er et spørgsmål om velvilje. Det er også et spørgsmål om, hvem vi er som danskere. Hvordan ser vi os selv som mennesker? Hvordan ser vi os selv som nation? Og sammen med præsidiet var jeg sidste efterår i Ukraine tæt på frontlinjen i Mykolaiv. Vi så på de store ødelæggelser, sønderskudte huse, udbombet infrastruktur. Vi så for eksempel en generator, som russerne systematisk havde prøvet at smadre, for at gøre dagligdagen endnu sværere for de civile. Solidaritet er ikke bare ord på et stykke papir. Solidaritet er handling. Og solidariteten skal holde, også når den kan komme under pres. Det vi så ved besøget bekræftede os om, at der er en enorm, men også nødvendigt opgave, som Danmark har påtaget sig med at hjælpe med genopbygningen af Mykolaiv. Vi er allerede i gang under svære betingelser. Der er nu over 40.000 ukrainske flygtninge i Danmark. Nogle af jer er her i dag. I er så velkomne. I har vist os, hvad styrke betyder. I har fået arbejde, I har taget uddannelse, I har sendt jeres børn i skole, alt imens jeres tanker er i Kiev, Kharkiv, Odessa og Mariupol. I er blevet en del af vores samfund, I er en del af vores fællesskab,
Og det er ikke kun på årsdagen for krigens begyndelse her i dag. Det glæder mig, at mange danskere gør rigtig meget for at hjælpe Ukraine. Folk samler nødforsyninger ind, andre køber dem til Ukraine. Lokalt gør mange danskere en stor indsats for at integrere ukrainske flygtninge og hjælpe dem i hverdagen, fordi vi ved, hvor hårdt det kan være at være så langt væk fra dem, man holder af. Jeg håber, at I, vores ukrainske venner, kan mærke danskernes opbakning og sympati der, hvor I har jeres hverdag. Gudstjenesten her i Holmens Kirke viser, at den danske støtte er forankret i vores institutioner og i vores værdier her i vores dejlige land. Tak til deres majestæter for at være til stede her i dag. Krigen i Ukraine minder os om, at frihed ikke er gratis. For at bevare freden skal man være parat og villig til at kæmpe for den. Vi må aldrig tage fred for en selvfølge, for gør vi det, ja, så er vi på vej til at miste den. Vejen frem for Ukraine har været lang og hullet, og er det stadig. Fredsforhandlingerne mellem Ukraine og Rusland med USA som mellemmand giver for nærværende intet håb om en umiddelbar fred. Når krigen ender, og det gør den en dag, så skal det være på vilkår, som Ukraine kan leve med. En fredsaftale skal respektere Ukraines suverænitet og territoriel integritet. Den skal være retfærdig. Ukraine er i vores hjerter. Slava Ukraini. Your Majesty, King Frederik, Your Majesty, Queen Mary, dear Danes, dear Ukrainians, kære alle sammen. I dag markerer vi en dyster milepæl. For 4 år siden indledte Rusland en fuldskala invasion af Ukraine. Vi husker, hvor vi var. Vi husker til et fredeligt land i Europa. Men krigen begyndte jo ikke der. Allerede 2014 annekterede Rusland Krimhalvøen ulovligt og uprovokeret. I snart 12 år har ukrainerne forsvaret deres frihed og deres land. Med mod, med ukuelighed og med store tab. Krigen har lagt byer i ruiner, dræbt tusindvis, splittet familier og sat sig i de ukrainere, der lever med daglige angreb. Herhjemme i lille Danmark mærker vi vinterens kulde. Den er besværlig, men vi hygger os også. Vi finder skøjterne frem, drikker varm kakao, skruer op for varmen. I Ukraine har Putin gjort kulden til et våben.
Rusland forsøger at fryse befolkningen til underkastelse med angreb på kraftvarmeværker, transformerstationer og rørledninger. 100.000vis af ukrainere gennemlever den koldeste vinter i et årti, uden el, uden varme, uden vand. Det kan være svært at forestille sig. At vågne med is på roden, at leve i konstant frygt for næste angreb. Jeg ved ikke, hvordan det føles. Men jeg husker, da jeg selv blev vækket af en luftalarm under et besøg i Ukraine, og vi blev ført ned i et beskyttelsesrum. Men der var både vand og varme, og vi var heldige. Det er mange ukrainere ikke. De lever med daglige angreb i et land, hvor energisystemet er bombet i stykker. Men de giver ikke op. Ukraine reparerer, genopbygger, men det tager tid. Og derfor skal Ukraines venner fortsat støtte. Danmark har givet massiv støtte til den ukrainske energisektor, til genopbygning, til beskyttelse. Vi har fremrykket støtte, så Ukraine hurtigst muligt kan genetablere sin produktion af el og varme. Og vi har netop udmeldt ny humanitær støtte på 190 millioner kroner for at hjælpe de mest udsatte gennem vinteren. Ingen ønsker freden mere end Ukraine. Men Rusland udviser ingen vilje til fred. Tværtimod har Ruslands svar været flere missiler, flere droner, flere angreb. En fredsaftale skal være på de rette betingelser. Rusland skal ikke diktere Ukraines fremtid. For det handler om Ukraines fremtid, men det handler også om vores sikkerhed. Danmark har støttet Ukraine fra dag 1. På tværs af alle partier og med bred folkelig opbakning. Vi er blandt de største militære bidragsydere. Det kan vi være stolte af. Da jeg forleden mødte min ukrainske kollega Andriy Sybiha, takkede han for Danmarks urokkelige støtte med et varmt håndtryk. Vores støtte gør en forskel på kamppladsen, ved forhandlingsbordet, for Ukraines sikkerhed og for Europas. Men min gode ven Sybiha havde samtidig en anden vigtig pointe, nemlig den, at Ukraine stadig har brug for støtte fra Danmark og EU. 4 år er lang tid, ubegribelig lang tid. Men vi danskere og europæere må ikke læne os tilbage og tænke, at nu har vi gjort vores del. Det er i virkeligheden det værste, der kunne ske. For ukrainerne står lige nu et meget vanskeligt sted. Og vores sikkerhed. I Ukraine er krigen blevet en hverdag. Men på trods af angreb, strømafbrydelser og kulde, så insisterer ukrainerne på at leve. De går på arbejde. De holder samfundet i gang. De finder nye måder at bidrage på. Kvinder uddanner sig til at køre traktor. Veteraner omskoles til at være håndværkere. Ukrainerne hjælper hinanden. De henter nødhjælp til ældre naboer, rydder op efter angreb. De opstiller telte, hvor folk kan få varmen og oplade mobilen. Og så er de samtidig blikket rettet mod fremtiden. Da jeg sidst mødtes med Andriy Sybiha, der drøftede vi også vejen frem mod EU, reformerne, arbejdet, der er i gang midt i krigen, og Danmark støtter helhjertet Ukraine på vejen mod europæisk medlemskab. Kampen mod Ruslands aggression er en kamp for frihed, friheden til selv at vælge retning. So, dear Ukrainian friends, you and your countrymen have endured enormous suffering. Every Ukrainian has been affected by the war. Those who are fighting in Ukraine, but also those of you here in Denmark, with family and friends back home. And our message today is clear. Denmark stands with you, today and every day. Not just until Ukraine is free,
but as lifelong partners and friends. Slava Ukraine. Herren være med jer. Lad os
bede. Barmhjertige far, du som elsker alle, onde som gode, og giver så rigeligt af sol og regn, at jorden bliver frugtbar og grøn. Vend os om, når vi blinde for vores egne fejl, vender ryggen til andre og fælder forhastede domme. Ånd på vores hjerter, så det frosne i os smelter, og livet strømmer fra os frit og uden frygt. Elsk kærligheden frem i os, så det må kendes på os, at vi er dine børn, født af kærlighed til verden. Fra dig og til dig strømmer livet, fra evighed til evighed. Epistlen skriver apostlen Paulus til Efeserne. Tag derfor Guds fulde rustning på, for at I kan stå imod på den onde dag, overvinde alt og bestå. Så stå der fast, spænd sandhed som bælte om lænden, og ifør jer retfærdighed som brynje, og tag som sko på fødderne villighed til at gå med fredens evangelium. Overalt skal I løfte troens skjold, hvormed I kan slukke alle den ondes brændende pile. Grib frelsens hjelm og åndens sværd, som er Guds ord. Lad os bekende den kristne tro.
Dette hellige evangelium skriver evangelisten Matthæus. Jesus sagde, I har hørt, at der er sagt, du skal elske din næste og hade din fjende. Men jeg siger jer, elsk jeres fjender og bed for dem, der forfølger jer, for at de må være jeres himmelske fars børn. For han lader sin sol stå op over onde og gode, og lader det regne over retfærdige og uretfærdige. Hvis I kun elsker dem, der elsker jer, hvad løn kan I så vente? Det gør tolderne også. Og hvis I kun hilser på jeres brødre, hvad særligt gør I så? Det gør hedningerne også. Så vær der fuldkomne, som jeres himmelske far er fuldkommen. Amen. Der skal nok være nogen, der tænker, hvad bilder du dig egentlig ind? Og tale om at elske fjenden og bede for modstanderen i sådan en situation. Er det ikke bare det sædvanlige udslag af, nemlig at religion er eventyr, glansbillede og forfjamskede klichéer? Ham disse ord tilregnes, Jesus fra Nazaret, kendte virkeligheden bedre end godt. Hans samtid var rå. De politiske omstændigheder var præget af vold. En folketælling skulle ikke tjene nogen demografisk interesse. Det handlede om at fylde kejserens skatkammer. Det handlede om at gøre kejserens vasaller rige. Det handlede ikke om, at få skulle have for meget og færre for lidt. Tværtimod. Det sædvanlige magtspil udfoldede sig foran deres øjne. Korsene rejste sig i mængder med torturerede og plagede mennesker. Der var så meget en social rådenskab i samfundet. Mennesker med magt lod sig gerne korrumpere for indflydelsens skyld. Det stank også fælt dengang. Men magten og indflydelsen lokkede. Også dengang kendte man til at fodre offentligheden med løgnagtige fortællinger og falske dokumenter. Kun med én hensigt, at forvirre og skabe mistillid, der slører billedet i forhold til sandheden, og som får virkeligheden til at drukne. Det er ikke noget nyt, at sandheden kan være porøs over for et generalangreb fra løgn og mistillid som strategi. I oktober 2025 rejste jeg sammen med den finske og svenske ærkebiskop, Norges præses og Islands biskop til Ukraine, hvor vi blev modtaget af den uafhængige ortodokse kirkes metropolit og den lille lutherske kirkes biskop. Aldrig skal jeg glemme de kærlige og taknemmelige øjne, der mødte os, da vi forlod kirken efter en 3 timer lang liturgi på en af de store festdage. Jeg indrømmer, at jeg nok ikke helt forstod taknemmeligheden. Det er jo ukrainerne, der kæmper kampen for demokrati og for retten til selvstændighed. Vi havde jo bare våget os ind under de samme droner og missiler i 3 dage, som de nu har levet med i 4 år. I Bucha blev vi mindet om den massakre, der fandt sted i krigens første dage. Den lokale sognepræst viste os fotografier af de grusomme handlinger. De skar sig ind i erindringen og sidder der som sår og som vulkaner, hvor der kan sprøjte vrede og hævntørst ud hele tiden. Grusomhederne havde en karakter, som jeg aldrig vil kunne beskrive. Jeg er bange for, at jeg ikke vil blive troet. Krig
efterlader frygtindgydende sår og en forståelig vrede. Der er noget, der trænger dybt ind i os. Det kan være dybe følelser, tab, voldsomheder eller euforisk lykke. Det kan ramme os, og det kan ramme samfundet. Det presses ind i vores gener, som derefter fører det videre fra generation til generation, og på den måde former dem, der endnu ikke er født. Det er naturens lov. Viderefører begejstring, minder, erfaringer og ulykker fra et liv til et andet, og i den forstand eksisterer nogen af os længe efter vi er forsvundet, måske oven i købet fuldstændig glemt. Derfor findes fortiden altid i vores indre. Den er det store, usynlige og mystiske område, som du nogle gange fornemmer i halvvågen tilstand. Et kontinent med fjelde og have, som konstant påvirker vejrliget og det skiftende lys i dit indre. Sådan skriver den islandske forfatter Jón Kalman Stefánsson i Dit fravær er mørke. Der er tider, hvor man må gribe til våben og forsvare sig mod aggressorer. Der er en daglig kamp, som bør finde sted for retsstat, for politisk ordentlighed. En kamp for det frie ord, for det frie samfund, hvor mennesker kan strides på ord og meninger. Kampen mod antisemitismens væsentlige mærke på vores samfund er, at efter Auschwitz og 2. verdenskrig blev vi klar over, at der må være en international retsorden. Det er det mindste. Vi skylder ofrene for nazismens vulgære overfald på al menneskelighed. Der må være menneskerettigheder. Kristen tro er ikke et glansbillede, og det er heller ikke et eventyr. Det er at være på vej ind i en fremtid, hvor barmhjertigheden og sårbarheden, hvor sandheden og tilgivelsen skal åbne for fremtiden. Vi tror på det, selvom Golgata med alle sine henrettelser aldrig er forstummet. Men trods døden, løgnen og uretfærdigheden, trods parolernes skingre brøl og de periodiske politiske vanvidsytringer, tror vi ikke på, at vi skal lade os bremse af livsforagt og ækel magtdemonstration og foragt for retsstaten. Vi kommer med et håb, der får os til at se oceaner af muligheder. Vi har lært af centrum i verdenshistorien Jesus fra Nazaret, at Guds fremtid indeholder menneskers og jordens fremtid. Hele tiden stopper vi op og spørger os selv i kampen mod modmennesket, om vi virkelig vil være som ham, eller om vi vil gribes af troen på, at i tilgivelsen fødes der nye muligheder for menneskelighed. Og i barmhjertigheden og i mådehold skabes der en visdom, der ikke kvæler vores medfølelse og åbenhed. Opstandelse betyder, at Guds rige er foran os, Guds nye verden. Det håb stråler ind i vores hverdag, og derfor betyder opstandelse også, at vi protesterer mod uret og vold. Vi tror ikke på, at noget menneske skal glemmes. Heller ikke i masseødelæggelse og masseudryddelse. Vi tror på, at de ansigtsløse, dem der mistede deres identitet, at de igen får ansigt og identitet. For ikke at blive grebet af hævnlysten og raseriet, for ikke at håbet skal dø, beder vi for vores modstander og for fjenden. Amen.
Majesties, Your Excellencies, dear Danish, Ukrainian friends, brothers and sisters, reading Psalm of David, number 140. In Ukrainian. Господи, взиваю до Тебе, вислухай мене. Почуй голос моління мого, коли взиваю до Тебе. Нехай стане молитва моя, як кадило перед Тобою, піднесення рук моїх, як жертва вечірня. Постав, Господи, охорону устам моїм і двері огорожі в устах моїх. Не відхили серця мого до слів лукавих, виправдовувати мої гріхи разом з людьми, що чинять беззаконня, щоб не став я спільником пристрастей їхніх. Нехай навчає мене праведник милістю, нехай і викриває мене. Єлей же слів грішника нехай не намастить голови моєї. І молитва моя проти злодіянь їхніх. Пожерла земля в безодні суддів їхніх. Почуті ж були слова мої, як переможні, я груддя землі, розметалися вони по землі. Так розсипалися кості їхні над пеклом. На Тебе ж, Господи, Господи, звернені очі мої, на Тебе надія моя, не відкинь душі моєї. Охорони мене від сіті, що її поставили на мене, і від спокус, що їх наставили беззаконні. У сіть свою впадуть грішники, а я з Тобою її перейду. Allmächtige, evige Gud, barmhjertighedens og alle håbsfælder, i denne svære tid kommer vi til dig med sårede og tyndede hjerter. Du ser det uskyldige blod, du hører moldres grål og de forældreløses råb, som stiger op til himlen sammen med det ukrainske folks bøn. Herre Jesus Kristus, frels fyrste, du som selv har lidt under vold og død, sig i nåde til Ukraines lidelse. Læg din helende hånd på dit folks sår. Trøst dem, der har mistet deres kære, deres hjem og deres tryghed. Giv kærlighed til dem, som fryser og sulter. Tag imod alle, som er omkommet, og giv dem evig hvile i lyset af dit rige. Send Herre din hellige ånd over soldaterne, som forsvarer Ukraine. Giv dem mål, beskyt deres liv og bevar deres hjerter fra had og fortvivlelse. Velsign læger, frivillige og alle, som tjener livet midt i krigens ødelæggelse. Herre vor Gud, giv os styrke til at holde ud, tro til ikke at bryde sammen, og kærlighed til ikke at blive forhældet. Lad os at bevare håbet, at være lys i mørket, og at fastholde vores menneskelighed. Særligt beder vi dig, Herre, for dem, der har fået betrådt magt og indflydelse i verden, og plus forstand og samvittighed hos ledere, politikere og nationer. Giv dem visdom, mål og ansvar til at vælge sandhed frem for egen interesse, liv frem for død og fred frem for vold. Fri deres hjerter fra frygt, ligegyldighed og kynisme, og lad deres beslutninger mod at standse krigen. Herre, velsign Ukraine med en retfærdig og varig fred. Velsign også det danske rigsfællesskab og hele verden med ubrydelig fred og stabilitet. Det beder vi dig om, vel din søn Jesus Kristus, frelsfyrsten og universets konge, som lever og ruller med dig, Gud i al evighed. Amen.
Lad os alle bede. Vi beder for freden overalt i verden. Forvandl os med din kærlighed og tilgivelse, så vi altid søger den retfærdige fred. I dag beder vi for alle mennesker, der lever med krigens gru og frygt. I særdeleshed beder vi for det ukrainske folk. Giv dem håb i kampen for demokrati og for landets selvstændighed. Rejs de undertrykte og forfulgte. Tak for landet, vi bor i, og for alle sprogene og kulturerne i vores land, ja i verden. Gør os til en menneskehed, der lader os lede af håbet om retfærdighed, fred og glæde. Vi beder for dem, der lindrer andres nød. Vi beder for det tjenestegørende personel i forsvaret. Forson vores modsætninger. Giv agtelse for modstanderen. Gør os til nænsomme mennesker, der tager vare på jorden. Vi beder for vores regering og folketing og denne bys råd. Giv dem noget og visdom, at de kan regere klogt og oprigtigt. Vi beder for kong Frederik og dronning Mary, for dronning Margrethe og kronprins Christian og hele den kongelige familie. For vores landsmænd i det fremmede, de danske i Sydslesvig og for vores søfarende, hvor end de færdes på havene, fører dem sikkert frem. Værn os mod mismod og afmagt. Giv os livets eget begær og forvandl os med din medfølelse og giv os at synge livets sange. Og hør os, når vi sammen beder. Fader vor, du som er i himlene. Helliget vorte dit navn, komme dit rige. Ske din vilje som i himlen, således også på jorden. Giv os i dag vort daglige brød, og forlad os vores skyld, som også vi forlader vores skyldnere. Og led os ikke i fristelse, men fri os fra det onde. Til dit er riget, og magten og æren i evighed. Amen. Herren velsigne dig og bevare dig. Herren lade sit ansigt lyse over dig og være dig nådig. Herren løfter sit åsyn på dig og give dig fred.